Planter har igennem årene bidraget til over 7.000 lægemidler. Hver fjerde lægemiddel, der udskrives på recept, stammer fra planter. Kodimagnyt er for eksempel en kombination af birkebark og råopium. Men det har ikke altid været lige populært at eksperimentere med planter som lægemidler. Hvad laver du, mor? Du må ikke sige det til nogen, men jeg er i gang med at finde på en udgift til bare at sætte sikker. I dag brænder vi dem ikke som hekse. Vi lader dem forske. Der er blandt andet blevet forsket i metoder til udvindelse af ekstrakter fra planter til prostatakræft. Man anslår, at 50% af alle 50-årige mænd har prostatakræft i hvilende form. For de 70-årige er det 70%. For flere år siden fandt man i planten Tarpsia garganica et virksomt stof mod prostatakræft. Det virksomme stof kaldes tarpsigagin og er en cellegift. På Københavns Universitet har forskerne nu fundet ud af, at man ved hjælp af tarpsigagin kan foretage en programmeret celledød på prostatakræftceller. Der skal bruges enorme mængder tarpsigagin, men lageret af brugbare planter er ikke uudtømmeligt. Planten kan ikke dyrkes uden for sit normale miljø. Man forsøger nu at kopiere DNA'et fra den oprindelige plante til en ny vækstorganisme. Mos er en særdeles velegnet plante til DNA-kopiering, da der findes en stor forhåndsviden om den. Mos har en simpel plantecelleplatform. Mos har en kort livscyklus, hvilket betyder hurtigere resultater. Mos stiller meget simple krav til vækstmiljøet. En biosyntese af tarpsigagin er en langsomlig proces med mange omveje og kun ganske få genveje. Førende forskere har i løbet af de seneste 5 år med succes fundet vej gennem de første 3 skridt af processen. Der er stadig 6 skridt tilbage i kampen mod prostatakræft, men forskningen går den rigtige vej. Og det er vigtigt, for det er et stort samfundsmæssigt problem, at så mange mænd i den arbejdsdygtige alder risikerer at blive syge eller i værste tilfælde dø af prostatakræft.